klokken, og velkommen til en lille video, hvor jeg lige endnu en gang vil starte med at vise jer, hvordan det er, at sådan et easy curl krøllejern, det faktisk fungerer. Som I kan se, har jeg allerede lavet krøller herover i højre side, hvor jeg har brugt højresidesfunktionen, og det virker perfekt, og det vender krøllerne sådan dejligt ud fra ansigtet, hvilket er rigtig, rigtig flot. Og det er noget, jeg altid struggler med. Min veninde Anna, hun er sådan, hun tager sit glatte jern, og så laver hun bare krøller, der sidder perfekt til hver side med det. Jern spasser med alt beauty-grej, så det er virkelig rart, at den her, den sådan fikser alting for mig. Du skal bare sørge for, at gummidutten, den vender ind imod ansigtet, når du krøller. Og så skal du vælge, om det skal være krøller, der vender mod højre, om de vender mod venstre, altså for left, right, left, og A, det er sådan, ligesom, så bliver de neutrale, dem kan man lave, når man laver der bagpå. Her vælger man, hvor lang tid krøllerne de skal være, om det skal være 10, 12 eller 8 sekunder, og det her, det handler om, om det skal være rigtig varmt, semivarmt eller sådan ikke særlig varmt. Jeg kan ikke lige huske præcis, hvor mange grader det var. Jeg stiller, Easy Curl'et til at lave krøller i venstre side, og så tager jeg en tørt hår. Man må helst ikke tage en for stor hårtørt, fordi det kan den ligesom ikke rigtig sluge, den her. Så sætter man dem ind, sådan her, trykker sammen, og så suger den her ind. Ja, Johanne, du har et fedt krøllejern, og hvad så? Hvad fanden skal vi andre bruge det til? Se, det er jo her, at det bliver super dejligt, fordi Easy Curl og jeg, vi har nemlig indgået et samarbejde om en konkurrence, hvor der ikke bare er én, men faktisk to af jer, der kan vinde lige præcis det her Easy Curl krøllejern, det originale, som man kan få i sort, og som man kan få i pink. Så derfor er det selvfølgelig både et sort og et pink, som vi udlodder. Og det er mega simpelt for at få fingrene i krøllejern. Du skal bare like Easy Curls Facebook-side. Den har selvfølgelig et link til lige hernede. Det vil være i beskrivelsesboksen, hvis du ser den her video på YouTube. Og det vil være lige under videoen, hvis du sidder og kigger den inde på min blog. Og det sidste, I ellers skal gøre, når I har været inde og like den, det er, så skal I skrive en kommentar til indlægget. Ikke til den her video, hvis du ser den på YouTube. Hvis du ser den på YouTube, så ned i beskrivelsesboksen igen. Og så lige tryk på det indlæg, som der ligger et link til. Der skal I skrive en kommentar, skriv hvilken farve I godt kunne tænke jer af de her to krøllejern. Og konkurrencen den strækker sig fra i dag, tirsdag den 13. indtil den 20. hvor jeg finder en vinder på et tidspunkt i løbet af dagen. Så skynd jer endelig at deltage nu med det samme, mens I husker det. Og så er der to af jer, der bliver de lykkelige ejere af det samme mega dejlige krøllejern, som jeg har. Det var det for nu. Jeg har en DIY-video. Jeg har en DIY-video, som er coming up lige om lidt med noget, sådan noget hovedpynt og nogle falske blomster og sådan nogle ting. Så stay tuned med det. Jeg har læseferie, derfor kommer der masser af videoer fremover. Så vi ses snart igen. Hej hej!